Rogue Leader, this is Red Leader. Gold Leader here. Okay, hvis der er nogen, der siger Star Wars. Hvad sker der for det her? Kunne du blive... jeg er overheated. Kom så. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Call of Duty World War 2. I sidste afsnit så døde vores løjtnant, og det er nu vores sergeant, som bestemmer. Og han er sådan lidt på kanten. Han er ikke helt en bad guy, men hans metoder er lidt tvivlsomme. Som altid må I meget gerne efterlade et like og en kommentar, og svare mig på dagens dumme spørgsmål, som er, hvad var det sidste billede, du tog med din telefon? Jeg ved ikke engang, hvad mit sidste billede jeg tog af min telefon. Bare. Det er rigtig kikset. Sådan er det, når jeg ikke kan huske det. Men lad os se, hvad der sker i den her historie, fordi at, det betyder jo, at der er drama på drama i gang, og vi skal altså så til The Battle of the Bulge. Jeg tror, vi er i fjendens territorium. Nej, vi flyttede lidt tilbage. Er vi blevet ramt tilbage her? Det er vi vist. Er vi på grænsen? Hvor er vi overhovedet? Det er Holland. Det er Frankrig. Okay, jeg aner det ikke. Vi kører Battle of the Bulge. 6 weeks now since Turner was killed and I got Belgien, selvfølgelig. Det er godt, jeg har styr på europæisk kort. Altså, jeg havde helt glemt, at Belgien var en ting. Okay, jeg tror... Okay, jeg lukker munden nu. Paul, all I wanted was to come home a hero. Now that Pearson's in charge, I may not come home at all. Merry Christmas, Turner. Oh, and Turner. Pearson made farm boy over here a corporal. I wonder what you think of that. Probably that you're the same old sack of shit I yellow. This ain't the time. To Turner! Lucky son of a bitch. You're always first. Right. Keep eyeballing me. Yeah, get your jollies tonight, boys, because tomorrow when that convoy comes through, you're gonna be on the front line defending it. And Turner's not gonna be there. Easy! Easy. You're corporal now, huh? You know, see how fucking easy it is. Go. Give me an excuse. Yeah, that's what I thought. Six years I served with them. Six. Merry fucking Christmas. Convoy's coming through, and it's up to us to make sure it gets to the Rhine. Now all we gotta do is survive the cold and Pearson. Woo! Okay, så kører vi. Det er seriøst ligesom Band of Brothers, det her. Det er en forfærdelig ting, den. Jeg kan huske, det er nogle af de mest deprimerende afsnit i den serie. Det er, hvor de gemmer sig i skoven og fryser nærmest ihjel. Og for forfrysninger for fødderne og... ja. Føj. Okay, og vi er blevet forfremmet til korporal. Hvis den her mission starter med, at der kommer artilleri ned, så er det bare Band of Brothers. Sergeant. Any extra coats or blankets? You look just fine to me. East dugout got hit all night. Grab an ammo box, you're gonna resupply him. I take that ammo. ILO's gonna run dry. Well, then I guess you better make every goddamn shot count. Okay, vi har heller ikke noget ammo tilbage. What? Ja, yes, igen. Højeste anbefaling fra mig. Få set Band of Brothers. En fantastisk serie. Der er en efterfølger, der hedder et eller andet, The Pacific, tror jeg faktisk bare den hedder. Den er ikke helt lige så god, synes jeg. Tab. Nå, okay. Deliver the ammo box. Det kan jeg godt finde ud af. Jeg blev sådan en stikke regndreng lige pludselig. Daniels, what are you doing in this neck of the woods?
Got some ammo, fellas. Hey, if you. Skal vi have noget ammo, eller hvad? It's a regular old Saint Nick. Throw it under our tree. Aha, de har et juletræ. Nej, hvor er det fint. Fedt. Chocolate? My socks? Shit. Crouch over the hill. 12 o'clock. Kom 12. Daniels, take him out. Ja, jeg kan ikke se. Der har det. Okay, skal vi se, hvor mange headshots vi kan tåle. Was that it? Scan for more. Er der flere? Okay, vildt nok. Hvor? Der. Nå. Great shooting, Daniels. That crowd won't be reporting back. How the hell are they getting past the 88? You better go check in at the command tent. Okay. Hvordan kom de forbi the 88? Jeg ved ikke, om det er nogle specielle guns, eller om det er en eskadrille i deres i militæret. Der er de 88, eller de 88'er. Nø. Nu må vi se, hvad der sker. Deroppe, okay, vi skal længere. Hey fyr, hvad så? Jeg skal rapportere til dig. I got a treat for you. This is Howard. Pleased to make your acquaintance. Sorry, I didn't expect to work alongside such a fine engineer. Howard was part of the company that took the ridge. I can't believe they let him fight. Oh yeah, they even let us die. Now, when this convoy rolls through, Krauts are gonna unleash hell. Thought we had reserves coming. We are the reserves. Sergeant, we should call in air support. Look at that. Daniels here just remembered he was a corporal. Radio's working now. Yeah, I wouldn't count on any help. Our flat boys got their hands full. Okay. Okay, der kommer vores konvoj. Det er dem, vi skal beskytte. Hvordan kommer vi til at gøre det? Skal vi nok køre med dem, eller hvad? Der var artilleriet. Yeah. Det her, det er så meget Banner Brothers, så det gør helt ondt. Hvor er det fedt. Okay, hvor skal vi hen? Også det der med, at træerne eksploderer på den måde, som de gør i den serie. Hold da op. Blev konvojen så smadret, eller hvad? Det kunne meget vel se sådan ud. Hey fyr. Tak, det er over. You all right? I'll live. They're softening us up for an attack. We need to find Pearson. Hvor er Pearson? Oh, hvad har vi her? Den kan vi godt bruge. Regroup om Pearson. Hvor er Pearson? Han er deroppe. Okay, har det. Ej, folk er døde over det hele. You provide fire support. I'll get it working. That CP's on top of the enemy. Hey, you're a corporal now, goddammit. Start acting like one. You can't expect us to go out there with him. You're from Queens. Nothing new. If you say so. Hey, O's an NCO. Give up my stripes to be here. Now we need to move. Now. Lead the way. Topsy turvy. Wait until I punch you in our nose. Hey, you get it done. Howard dies. Okay, hvad skal vi trække frem? Okay, vi skal frem for at dræbe dem, tror jeg. Get to the... Åh, der er en radio herude. Har det. Enemy infantry coming from the woods. Get to the radio. Find the tree line. Daniel, help me get. Hvorfor var der en, der skød gennem her? Og jeg skal beskytte ham, eller hvad? Hvad sker der her? Okay. Press F to pay respects. Kom så. Det er sjovt, den der radio minder meget om den radio, jeg brugte, da jeg var i militæret. Jeg var inde og aftale min værnepligt. Hvad sker der for ham der? Er han i live, eller er han død?
Jeg var Oscar, kan jeg huske, i starten på min Rex-tur. Og det var jeg semi-dårlig til, faktisk. Jeg havde så heller ikke aldrig prøvet det før, og så prøvede det som... Åh nej. Og så prøvede det på ens Rex-tur. Det var sådan lidt... Det var fun. Og for dem, der ikke ved, hvad en Rex-tur, så er det sådan en sindssyg prøve, man har meget, meget sent i militæret. Eller sådan en af de sidste prøver, man har. Man får ikke sådan rigtig noget at spise, og man skal være vågen hele tiden, og en rigtig lortetur er det bare. Men det er også noget af det vildeste, jeg nogensinde klarer. Nå, er det meningen, jeg skal gøre et eller andet? Har det. Rover Joe! This is Dagwood, flot. Mike 5, requesting close air support. Over! Copy that, Dagwood, Mike 5. Skal vi til at flyve? Air support is already tasked with heavy bomber support. ETA unknown. Over. 509, this is command. We've got an emergency request for close air support. Pull your squad once you reach the target area. Copy, command. Skal vi flyve? Oh my god. Jeg er fan. Det kan jeg godt finde ud af det her. Okay, det skal lige lære, hvordan man styrer det her. Okay, det handler bare. Nej. Jeg skal ikke invert det. Jeg kan godt finde ud af det her. Så ned og op, faktisk. Det er sådan, det skal være. Det her. Okay. Okay, jeg skal flyve forbi dem alle sammen. Hvis det skal slå det an. Det er fedt det her. Det havde jeg ikke lige set komme. Nice. Okay. Hvor kommer nogle tyskere, jeg må skyde på? Der måske? Eller er de stadig good guys? Jeg tror stadig, det her er good guys, er det ikke det? Jo. Hold da op, hvor er der mange fly. P-47 Thunderbolt. Return to mission. Undskyld. Det var... What? You left the mission? Ej, hvor antiklimatisk. Hvad er det her? Okay. Tag det lige stille og roligt, så. Okay. Prøv igen. Jamen, jeg er klar. Jeg skal bare have nogle fjender at skyde på nu. Jeg holder formationen. Det er helt i orden. Stay close to the big birds. Okay. Det var det, jeg ikke fattede. Jeg skal holde mig tæt på dem heroppe. Er det bombefly, eller hvad? Ja, det er nok. Det er nok bombefly. Og hvorfor er der ikke flere, der er blevet ramt? Okay, lad os bare blive her foran. Okay, jeg må nok heller ikke flyve alt for langt fra dem, så bliver jeg bare herom. Press S while turning to mix. Okay, så nu kører der noget. Nu kommer nogen. Aim at an enemy to lock on. Jeg har det. Kan jeg få lov til at også skyde? Der. Okay, jeg skal lige se, om jeg kan få lov til... Warning descent. Slap nu af, mand. Okay. Okay, det er sindssygt nok. Okay, jeg skal ikke... Er han ramt, eller hvad? Så er jeg ikke bare ved at ramme alle de andre. Hej, fyr. Okay, jeg tror, jeg har ham. Kan du blive her? Oh my god. Okay, jeg fik ham. Så er der overheat.
tror, jeg har ham. Hold da op. Jeg ved ikke engang, om jeg styrer det. Det regner jeg med, at jeg gør. Det er nede af derinde. Okay, det er jo alt for vildt det her. Kom så, dude. Oh, jeg tror, jeg vil flyve ind i det fly der. Så, stille og roligt. Ham der, han er ond, er han ikke det? Ja, han er for sko, er han ikke det? Jo, han er fin. Så er der flag. Slap af. Warning, descent. Ja, ja, ja. Hvor er de andre henne? Er der flere? Okay, alt bliver smadret lige nu. Slap af. Warning, descent. Ja, ja, slap nu. Der er en til. Se om vi kan fange ham der. Au, fyr. Wow. Okay, der er... Okay, man kan se op i toppen, hvor mange der er tilbage. Har det. Se om vi kan få ham hernede. Han er, okay, han er langt væk. Rogue leader, this is red leader. Gold leader here. Okay, hvis der er nogen, der siger Star Wars. Hvad sker der for det her? Kunne du blive... jeg er overheated. Kom så. Sådan. Har vi flere? Der er en heroppe. Den er. Jeg har dig. En til nede til venstre for mig. Jeg tror ikke, det var lige så sindssygt i virkeligheden. Stop det der. Delen foregår der. Okay, jeg tror, jeg har ham derovre. Wow, slap bag bombefly. Jeg ved ikke, om det er de bedste flykontrols i verden. Men det er meget sjovt. Okay, kunne han blive stående lige der? Okay, nu. Så er der en tilbage. Der. Ham der? Ja, det er ham der. Jeg var sådan lige, hvad er det her for... Okay, der er en tilbage, eller hvad? Hvad? Ej, vi har dem alle sammen. Vi har dem alle sammen. Ser det ud til. Approaching the target area. Give those heavies some room. Cut the chatter and form up on me. Det kan jeg godt, fyre. 509er. We've cleared the heavies and are ready for air support. Copy 509. We've got enemy infantry and armored vehicles engaged with the 9th Armored Division. Over. Rover Joe! This is Dagwood, White 5! We're getting overrun! Where the hell is that air support? Stand by, Dagwood, White 5. Aircraft inbound 50 miles out. Over. Let's get out of here! 50 mil. Skal vi tilbage nu? Au, for delen da. Wow. Slap bag, fyr. Air
Ah, okay. Nå, der. Det var det, han mente. Hvad sker der for det der? Okay, det er for sindssygt det her. Jeg fik totalt test der. Okay, hvor er... Okay, de løber over der. Jeg synes, der er lidt mange. Okay, Panzer Shrix, ja. Sådan, de må ikke få skudt vores folk. Er der flere? All clear, okay. Okay, det må... Jeg gætter på, at jeg så skal trække ham hen til pilen. Okay, sådan der. Okay, nu ved jeg, hvordan det fungerer. Tror jeg. Indtil jeg ikke ved, hvordan det fungerer. Er det ikke sådan? Ah, granat! Sådan. En der. Det var da utroligt, som jeg ikke ramte ham der. Øv, jeg havde lige håbet, jeg kunne lave sådan en total Saving Private Ryan øjeblik der. Over her. I'll be back any minute. Er det flyene, der kommer nu? Hvad sker der? Nej, der kommer der en tank. Kommer der ikke mere end en? Oh, this is bad. Det her, ja, de ryger ned nu. Det er en tiger, er det ikke det? Åh, nu kommer de. Åh, det her, det er ikke godt. Åh, hvad sker der for det her spil? Det går fuldstændig amok. De der fly må gerne komme. Nej. Jeg synes ikke, den der har lavet Binds det der spil har tænkt sig sådan helt om. Ingen ammo. Åh, det er derfor. Åh, nu kommer de, eller hvad? Okay, det ser fuldstændig sindssygt ud, det her spil, når det går helt amok. Er nogen, der kunne give mig noget... Lige præcis det der. Okay, måske skulle jeg ikke løbe derud, hvor at, de sådan laver bomb runs. Okay, kan jeg trykke M? Okay, jeg kan simpelthen kaste nogle granater, hvor de så lander. Hvem er det, der rammer mig hele tiden? Der er en anden, der rammer mig. Se, om vi kan få den der tank ned. Og jeg tror, jeg fik ham endelig. Fint. Og der er stadig en...
til den højre flanke. Okay. Hvor er Sussman henne? Jeg kan godt bruge noget mere health packs. Nå, vi skal herop. Okay, hold. Det er den her flanke. Okay. Okay, nu går assistenten af en ting, der er lidt farlig igen. Slap af, fyr! Okay, nu kommer flyene bare smadre os. Er det en god eller ond tank? Det er en ond tank. Er det ikke det? Oh my god. Okay, nu har han lige... Han har lige bedt dem om at skyde os selv. Hej. Hej, hej. Jeg ved, den ikke rammer mig. Jeg vidste, det ville ske. Hallo? Worst Christmas ever. Værste jul nogensinde. Ja, det kan jeg godt forstå. Long as pissing down his goddamn mind. That's above my pay grade. You probably get a medal for it. Well, I wasn't so bad. We're all lucky to be alive. Psychopath. Det virkede dog. Yes, sir. Be quick about it. Hey, I seen that look before. It's right before Casarine. Wow, boys. Wow, det var sindssygt det der. Det var fedt at få lov til at prøve at flyve. Det var sådan lidt iffy, hvor man styrede, men det var ret sjovt. Despite Pearson's best efforts to kill us, we made it and defended the convoy. Fedt. Videre. Skal vi se, hvad den næste mission er? Det var fuldstændig hjernedødt, det der igen. Okay, næste mission hedder Ambush. Og hvor er vi der? Vi er stadig Belgien, ser det ud til. Eller hvad? Tusind tak for det, at se med. Som altid må I gerne efterlade et like og en kommentar og svare mig på dagens dumme spørgsmål. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej!